den her korte video her skal beskrive lidt om, hvad du gør, hvis du gerne vil have, at halsen den går lidt mere ind. Det, der gør, at den her hals her, den ikke går super meget ind, men at den ligger som sådan en bådhals, det er, at der er langt flere indtagninger på ærmet, end der er på kroppen. Og hvis du gerne vil have, at halsen skal lukke lidt mere til, så skal du altså lave indtagninger på kroppen også. Sådan der. Hvis du gerne vil have halsen ind og ligge, så tager du ind på hver anden omgang, og så både på krop og ærme hver gang. Så. Og det betyder også, at det kan være en fordel at have sig en mærkemaske her imellem, som man hele tiden bare strikker hvid. For ellers så der vil opstå sådan nogle meget tydelige huller mellem skulderstykket og ærmet, hvis man tager ind samme sted hele tiden. Så vil det ligesom ligne, at der er sådan en åben maske, hvor man har lavet en maske falde. Det kan man også gøre, så kan man hækle kædemaske op efterfølgende i det hul. Men jeg anbefaler at lade en maske stå her i midten, eller to, og strik den hvid, og så strik det her ærmemønster over ærmet, og det andet mønster, der bliver så bare lukket af en lidt mere skrå linje her. Men det gør absolut ingenting. Det kan du sagtens gøre.